Okay, alle sammen. Vi er tilbage. Kom nu, Olli. Prøv at se, hvor langsomt han er. Nu er kampen i gang. Det er en episk kamp. Den mest episke kamp i vores liv. Jeg får 3, han får 6. Og det er meget spændende det her. Jonas mod Oliver. Issuing Jonas a challenge. Han sætter ud en Fluffy, som er en Teddy Ursa. Som dør lige nu, fordi jeg prøver en ståltype. Og hans normale type angreb gør ikke en skid på mig. Og jeg prøver Iron Tail. Iron Tail! Leiron! Iron Tail! Few swipes. Og det er et hæftigt angreb fra Leiron. Og nu prøver den Iron Tail igen. Men few swipes skader ikke en skid. Det skader lidt. Og den er meget intens, den her kamp. Og man ved allerede, hvem der vinder. Ja, dig. Nej. Okay, folkens. Nu er vi normalt. Vi er ikke sådan nogle kommentatorer. Seriøst, LGM. Ja, LGM. Du prøver virkelig ikke Hidden Power, vel? Nej. Jeg har valgt noget andet at bruge. Jeg nåede ikke. Nej. Du bruger Hidden Power. Ja. Det er den samme Hidden Power, som jeg bruger. Nu kan I se vores kølige skærm igen. Hvorfor undviger du altid? Aner det ikke. Det er ikke det, der ikke gør noget. Jeg er lidt glad. Take down! Ja, det gør rigtig godt. Det er godt. Hey, numse! Ad! Jeg kan se min skærm. Jeg tror kun den her. Jeg troede, jeg skulle have brugt sygt angreb. Det var så også næsten rigtig irriterende at høre på. Og jeg har kun brugt min Pokémon. Seriøst. Ja, seriøst. Flabébé. Ja. Flabébé. Klam. Iron Tail. Flabébé. Du ved ikke, at jeg er super effektiv med dig, ikke? Ja, vi sagde, jeg havde det overstået, Jonas. Og du sagde, at jeg vandt. Med Beedrill. Så har jeg tabt. Han har lært et nyt angreb. Seriøst. Vandtyper! Ja. Hvad hedder vandtyper? Brug et vandtype angreb. Du elsker vandtyper, Jonas. Nej, for jeg kan ikke bruge nogen af mine angreb mod. Jo, bror, jeg har ikke lært nogen vandtype angreb. Fuck dig. Fuck. Ej, man kan se mit fuckfinger i korten. Fuck. Fuck, jeg er altså derude. Nej, Jonas, på tackle. Take down. Det skader sgu da ikke en skid. Jeg har ikke engang snuppet din første, Jonas. Ikke nu. Nej, det bliver bare fedt. Scratch. Seriøst. Jeg prøver bare lidt ved. Jeg bliver bare ved. Indtil du dør. Ja, indtil jeg dør. Er du så død? Ja, det skal jeg nok. Nej, Jonas. Oh god. Jeg sker altså ikke noget. Please, jeg skal først. Det gjorde du. Nej, ikke bare Jonas. Critical hit. Jonas, jeg dør. Jonas, du vandt. Godt for dig, Jonas. Jonas, det er godt for dig, du vandt. Take me sådan til. Hallo, full screen. Prøv at se. Jeg screen recorder. Ej, hvor fedt. Nu kan jeg ikke se, hvad jeg laver.
Så nu bare i gang nu. Det var det overstået. Jeg er screen recorder. Screen recorder. Hvad må jeg til det her? Screen recorder. Screen recorder. Skal jeg? Ikke nu, vi skal lige være med vores ham. Flæsling. Nu sætter han sin kedelige flæsling ud. Okay. Som ikke kan gøre noget. Hej, Emil. Nej, du får lov til at skrive først. Nej. Jeg er screen recorder. Jeg kan ikke lide... Nej, det er det, jeg prøvede. Jeg kan ikke lide det. Du kan godt lide min hidden power, ikke? Nej, jeg kan ikke. Hidden power. Hvad sagde jeg? Du er ikke død. Nej. What the fuck? Bitch. Du har du fået lov til at smage min Pik. Nu kan du få lov til at smage min pik. Så nu er du ude. Ja, jeg kan bare se. Du har ej. Kan ikke lide, du altid skifter Pokémon? Du har din sidste Pokémon. Ja. Hvad? Fucker? Beedrill! Som er super effektiv mod min. Selvfølgelig. Jeg kan ikke lide dig. Og jeg kan heller ikke lide dig. Det kan har jeg bare nu. Good job. Det er sådan her. Hvad laver du, Jonas? Hvad laver du? Ikke noget? Jonas, sig det. Jeg gjorde bare så, jeg var i fængsel. Nej, du gjorde så også godt. Ja, jeg gjorde. Nej, Jonas. Jo. Nej, ikke. Ja, men! Ja. Og første gang, lige før du startede den her episode, så sagde du, at jeg vandt. Ja. Og hvem vandt så? Nej. Ja. Og du er død for det! Ses næste gang. Nej. Ses her slet ikke. What? Nu er Oliver med, at vi aldrig ser hinanden igen. Ja, ikke? Så er jeg tilbage. Det er skærmen. Det er dejlige skærm. Yes. Se. Og jeg er tilbage igen. Hvorfor fuck I ved, siger jeg det her. Men vi ser ind i kroppen her, som vi ikke fik gjort sidst. Og jeg snød faktisk godt over med det. Men right. Okay.
Vi ses. Vi ses næste gang. Til Se Jonas træne. Episode 2.